ud af skruet hjørnespark fra Ivar Fossum. Det er godt til fremragende scoring af Rasmus Thelander. 1-0 drømmestart for AaB og for Martí Cifuentes. Børsting finder Tim Pritchard, som går på mål. Og det bliver faktisk et indlæg, som bliver til scoring i anden omgang. 2-0 til AaB. Og det er Hannesbo. Markus Hannesbo. Jeg må sige, AaB ser bedst ud. Ja, det gør de. Også på bolden og med hensyn til energiniveau og så videre. Og her er der lige pludselig hul igennem. Pritchard igen. Og derinde dukker han op. Og gør det til 1-0. Hannesbo. Nordsjællands nummer 6. Hårdt OB-pres. Ja, men ikke hårdt nok til, at det skal give frispark, og de er i overtal nu, OB'erne. Fossum har flere muligheder. En af dem er Pritchard, der banker den ind. OB svarer tilbage. De skal kunne få en sejr her i Nordsjælland. Fossum med stor sikkerhed, og OB er tilbage i opgøret. Herover ligger Tomert, og det er 1-1. Så fik de alligevel udlignet til allersidst. Straffespark han har stået over for indtil videre. Fossum scorede for nylig. Fossum sætter den! AaB er på vej mod definerende 3 point og den første sejr under Cifuentes. Isoleret set på det, så vi håber man, at AaB kommer med, altså, fordi de er jo et kæmpe hold. Pallesen, udmærket indlæg, der danser og hopper op, bliver stødt i mål. Tom van Wert stokker op og giver AaB en uvurderlig føring. Jeg kan ikke rigtig få den løftet derind. Vejle kan ikke få den væk. Afslutning Alman. Der går Kasper, det er kanonmål! Det er absolut verdensklasse af Jakob Alman. En gnist af genialitet, som kan ende med at sende AaB i mesterskabsspillet. Og offensivt, eller hvad hedder det, bænken er spækket med offensivt folk. Alman får taklet sig hele vejen igennem den her gang på tværs, og der kan han ikke undgå at score Kasper Kusk. Og der var nogen inde foran, som Alman efterlyste før. Den er farlig inden omkring, og den går i mål! Jeg tror måske, vi har et selvmål. Hannesbo, den Rufo. Rufo gør det til 3-1! Det har ikke været lige skønt hele vejen igennem. Målen har været... Kommer Gindmark fint op, og så ringer det her! Roster kommer op og bringer gæsterne foran! Fuldstændig majestætisk! Fossum står der. Pritchard slår der. Det bliver Fossum, der sparker! Et fantastisk mål! Ivar Fossum, han lægger den helt op i krogen! Og så får de et point med hjemme op i! Kusk, vi kan godt ind der. Kæmpe mulighed, og så er de foran! Kasterne for alvor! Rufo! AGF mod Randers her. Tom van Wert, der får foræret en friløber. Og van Wert! Så bliver han selv nedlagt til Okosu. Novi spiller videre. Fossum med blik for Pritja. Mandé kommer rundt, og det går i mål. AaB på 2-0. Og det her, det er lyden af fodbold, som er tilbage i Superligaen. Der har været stor udskiftning på trænerpositionen, skulle vi lige have den her med. Lukas Andersen frem til Pritja. Pritja! Tom van Wert bliver skudt afsted. En god aflevering. Han hætter på tværs til Lukas Andersen, der løfter den elegant i mål! AaB's talisman er tilbage! AaB gør et seriøst udfald! Kusk lægger den til rette for Magnus Christensen, som selv går med i feltet. Kusk. Pallesen, van Wert! Alt går op i en højere enhed for AaB. 2-0, og de løber sagsløse Lyngby over ende. Vi viser den.
Claus Christensen vinder bolden, holder også elegant på den. Kusk rundt om Torp. Ind til Tim Pritchard! OB afslutter med kvalitet. Pritchard afslutter med klasse. Og nordjyderne sætter Lyngby endegyldigt på plads. Ej, det er en god aflevering til Pritchard, men den... Så kan det blive afgjort. Pritchard kigger op. Gør det selv! Alting går op i. En højere enhed for OB i dag. Ross. Og så er Hillimark, der kan tage den med i fart her. OB med en god mulighed. Overtal over for Horsens Lukas Andersen. 1-1! OB har scoret. Pritchard efter en. Så de her standarder, hvor de også er blevet bedre og bedre. Ross kommer på den! Og OB udligner. Kortere variant. Magnus Christensen er på benene igen efter taklingen, som kan rødt. Pallesen knaldgodt indlæg, og den her gang lykkes det. En OB'er får den hen i kassen. Tom van Vært. Efter kampen. Det her kan OB være tilfreds med. Fosso med en god mulighed. Tom van Vært chipper den afsted, og det går i mål. OB tager en usandsynlig vigtig føring. Netop som Lukas Andersen, deres vigtigste offensivkort, er gået ud med en skade. Fossum finder nettet, og OB finder vejen mod Europa her foran 2-0. Den endte med en fuldstændig vanvittig aflevering ind i banen. Fossum, Rufo, tager sigte. Rufo! Spanien sætter den afgørende pind. Total aftale. Nedfald her. Alman med præcisionen. Og OB stormer afsted mod sejren her. Nu fører de 4-0 i Herreslev. Grabada, der redde på sit seneste straffespark her på banen mod Randers i den anden ende af banen. Men nu er det Tom van Vært i Europa Playoff-finalen for OB, og han gør det med sikkerhed. Nordjyderne er fuldstændig efter spillerchancer tilbage i opgøret. Meget dramatisk, det der sker omkring Torstensen. Langt indkast her. Samuelsen forlænger. Grand lige til hver. Skat for Kuhl! Og Kusken svinger den ind! Og pludselig er det OB, der har føringen dybt ind i forlængelsen. Et sidste twist, ingen havde regnet med i den her vanvittige 3F Superliga-sæson, kan være på vej. Prip. Prip stadigvæk. Prip med venstrebenet. Prip scorer! Det er glimrende lavet af Luka Prip. 1-0 til OB. Og der fik du det, du gerne ville have. Og Mathias Anker Jørgensen, der er i hvert fald en del af EM-slutrunden, hvor FCK spiller. Det er så en mulighed her, der Kusk, som får den foræret, simpelthen. Og den banker han altså op i nettet. En lægge her, det er ikke meget, der mangler. Der kommer så en mulighed, og der sætter de nettet. Ivar Fossum følger op, og 1-0 til hjemmeholdet. Hvor scorer Fossum, der sparker hjørnesparket herude og skruede. Åh, der kommer Mathias Ross og får halvflugtet den her og vinklet samtidig. Prip, så sig ind igen. Pallesen løfter ind mod Fossum! OB åbner scoringen i Vejle efter. Er det Pallesen, der har tonen indgivende senest i Vejle? Lidt den afgørende sidste afslutning, og den går ind. Håbierne bringer sig foran. Og den serbiske slokker Makarić lander sit første punch i OB-trøjen. Pips hjørnespark får den ikke fald i. En ind. Tillander behøver ikke engang stige til værs for at stange den i kassen. Ja, iskold. Brinde. Han lige her. Nordsjælland presser på. Ja, det her billede, det så vi altså også nogle gange i første halvleg, hvordan de forholdsvis simpelt spiller sig ud af det her pres. Når de er, som Cifuentes sagde, brave on the ball, modige på bolden. Højholds. Christoffer Pallesen. Stærkt indlæg ind mod Fossum! OB's norske go-to-guy er på pletten igen. Og nordjyderne er i front. Dermed sat i gang anden runde i Sydbank-pokalen. OB angribende fra start. Det går stærkt, det her. Kasper Kusk vil frem og afslutte med det samme. Christoffer Pallesen. Og første store muligheder, og det er første scoring. Vi skulle lige præcis
18 sekunder ind i opgøret. Målscoren til 1-0. Og så er der jo åbent mål. Og stor redning i første omgang, men ikke i anden. 2-0 til OB. Lille kropsfinte fra Malte Højholt. Og ny scoring. Og så er det altså op på to scoringer af unge Oliver Ross. Sikke en debut. Ja, sikke en afslutning. Endnu et forfejlet udspark. Kasper Kusk. Og så er den der. Ja. For foræret bold, men laver så også selv driblearbejdet. Jeg tror også godt, at han faktisk måske kunne have fået straffespark. Gent Makaric. Og det er Kasper Kusk. Videre lige så stille af. Og så 5-0. Og hat-trick. Ja, også en afslutning jo. Igen. Og Makaric. Så skal den være der. Ja. Og det er den også. Serbisk scoring på Odense Atletikstadion. Milan Makaric. Det er en farlig bold, det der. Makaric, en gratis mulighed, og det skal man ikke i øjeblikket. Anden scoring i træk af serberen. Igen. Ja, ja, det bliver så straffet på det her. Ja. Og ny scoring. Hvad skal man gøre? Husk med indlægget, det er Hannes Bo. Og så er det tocifret. 10-0. For så kan tage nogle meter. Løber Prip. Tager sigte. Og så er det 11-0. Oha. Ja. Et kvarter tilbage. Ser vi nu nogle gange, at det overliggende hold lige skruer lidt ned, men det gør OB altså overhovedet ikke. Kommer der så også et tværtimod. Ja. Mål endnu en gang. Ja. Prisbildning. Og den siger han tak for. Ja, den tænkte du også. Ivar Fossum. Ja, jeg nåede lige at sige, at der var en lille pause i målscoring. 13-0. Det er trængsel ind foran Lukas Lund. Og der bolden kommer og bliver forlænget i mål! Det tror jeg er et selvmål. Ja, det ligner lidt, men cirka 1000 fans med på en god away. OB prøver den flade. Og det kan også give en scoring, det giver en overlægger, og så returen, den er styret mål! Ej, det er Ferreira igen! Ferreira er der scoret i første halvleg, i hvert fald med ud og juble med OB'erne. Elsk her med diagonalen, hele vejen over mod Pallesen, den ligger godt. Pallesen på tværs, det er en Kusk! Kasper Kusk er lige kommet på banen! Viborg har lige udlignet til 2-2, men nu har vi 2-3. Kommer godt til Lander! 1-0 OB! OB-kaptajnen slår til her! Det der går ind! Det er 2-0 til OB! Er det et selvmål? Det er Helskær, der i hvert fald får hættet på hjørnesparket fra Fossum. Og så må han lige lægge en tur tilbage. Tarkovski igen forsøger at finde Fossum her. Fossum kommer fast på den. Ivar Fossum bringer OB i front. Vi har lige set ham tage løbet for ganske få minutter siden. Her gør han det så igen. Udo har Fossum efter sig. Makaric her med en stor chance. Makaric udnytter kort modet, at de får en gave her OB. Børsting tager dybdeløbet. Han er slet ikke opmærksom her. Mortensen Børsting får foræret. Et mål og 3-0 til OB. Børsting når den lige inden den krydser linjen. Kasper Kusk lægger den ind med venstrebenet her. Og de gør det til 4-0 OB. Ganske overlæns. Får de altså udbygget føringen her. Finder et rum her. Højhold får den af Børsting. Børsting indlæg, og det er glimrende, ja, så står det 1-0 til gæsterne på Brøndby Stadion. Det er super indlæg med venstrebenet. Solgt til den, der tænker jeg.
Makarić erobrer bolden. Forøger Finn Fossum. Fossum! Oh. Det er mange hovedstødsmål, han har lavet efterhånden. OB's nordmand. Smuk bold fra Hanskær over mod Børsting. Indlægget ligger med det samme mod Makarić. Og styrer i mål, Makarić. Glad af Luka Prip. Stadig Prip. Kommer hele vejen ind gennem feltet. Afslutter. Øj! Ja, det er fabelagtige ting at Luka Prip lige nu. Altså, OB er også effektiv, ikke? Det er ikke mange chancer, de har brændt. Nu kan de spille sig til en ny chance. Det er Allmand, der er kommet igennem. Prøv at ligge på tværs. Først op! Ja. Så har vi 4-0. Til et OB-hold, der trumler. Ja, der bliver noget at tale om i OB's omklædningsrum. Det er den, der presser på. Bagerst er der mulighed. Åh, den sniger sig ind. Ja, der er mål. Der er mål. OB har reduceret. Ja, hvor er den? Det første spadestik, hvor de muligvis kan komme tilbage i kampen. Indskifteren Makarić. Med lang indkast. Talent er involveret. Prip med afslutning, og det er fra målet af Luka Prip. Der smækker den ind og udligner til 1-1. Og så lugter det at forlænge spilletid her. Fossum med strafsparket. Der sparker han den i mål 1-0 til OB'erne til at gå på pause med. Fossum har scoret på straffespark. Nu har han muligheden på frispark. Sender den afsted her. Redning og returen. Det er bestemt ikke godt målmandsspil, men scoringen tæller. Og ikke offside, Pritja. OB med mulighed. Makarić, han bliver fanget på mellemhold. Kralgren. OB tager tiden. Makarić gør det, som han gjorde nede i Randers. Kusk og Ellemann arbejder sammen i venstre. Kusk indlæg, det er en god bold, det der, så ligger udligningen derinde. Luka Prip med en bred side. Og det var det, vi talte om. Enkelt lille fejl. Jeg kan ødelægge alt for dig. Igen. Det bliver også farligt, den der dumper ned i boksen, og så bliver den hamret ind. Selvfølgelig er det Kasper Kusk, der bringer OB i teten, efter at Dalhente ikke får afvist bolden godt nok. I hvert fald det, man kan se til træning her. Han er i midten, at se stor størrelse. Han knokler sig igennem og får den så lagt til Luka Prip. Luka Prip ind til venstre måske. Luka Prip dribler, dribler, dribler. Sparker op i foran 3-1. Så lukkes og slukkes der. Conference League. Så har der været 4-0 der. Og det der kombinerede tjener. 12. Det er tjent 12, eller hvad det nu er, der er. Ja. 4-0. Så er plads i 8-finalen til foråret. Luka Prip. Men 1-0 til FC København Vest, som vi sad og talte om. Hvor dygtige de er på hovedstød. Ja, ja. OB'erne. Det er det 8. mål, de har scoret på hovedstød i sæsonen. FC København, de er heller ikke dårlige til det. Højholdt. Spiller bredt ud der. Der er muligheder for Åbjerne Krabata. Et problem op. Drop op. FC Københavns målmand. Og så er det Luka Prip, som er en farlig mand. Den skal han selvfølgelig ikke have den chance der udligning. Til 1 på et minut. Efter de er kommet bagud. Og naturligvis stor glæde hos Martí Cifuentes.